Vi starter med at lave en ligesidet trekant med længderne 20. Det gør vi ved at vælge et regulært polygon og lave en linje, der går fra 0 til 20 ud af x-aksen. Vi skal vælge, at den skal have 3 punkter, så GeoGebra laver en trekant for os. Herefter skal vi have lavet 3 skydere, som vi kalder A, B og C. De skal have et interval, der går fra 0 som minimum og maks 20. Vi starter med at sætte skyderne til 5. Herefter laver vi nogle linjestykker med en given længde. Vi starter ved hjørne A, hvor vi laver 2 linjestykker, som vi giver længden A, så de får samme længde, som vi stiller slideren til. Vi gør det samme ved hjørne B, hvor vi giver dem længde B, så linjestykkerne får samme længde som slider B. Og til sidst sætter vi hjørne C, 2 linjestykker, som får længden C, så de får samme længde som slideren C. Nu skal vi have tilpasset linjestykkerne, så de flugter med vores trekants linjer. I første omgang behøver det ikke være helt nøjagtigt, men det hjælper, hvis man sætter dem nogenlunde nøjagtigt. For at kunne sætte en vinkel imellem vores 2 linjer på hver hjørne, fjerner vi trekanten. Herefter tager vi vinkelsværktøjet og laver en vinkel mellem hver af de 3 hjørner, vi har nu. Vi tager trekanten på igen, så vi kan se, hvordan vores linjer passer med trekanten. Vi zoomer nu ind for at kunne få vores linjer til at flugte helt perfekt med trekanten. Vi vil gerne have, at der er en vinkel på 60. Det kan vi se, når vi flytter, at så vil en af vinklerne ændre sig, og nu er den på 60. Hvilket vil sige, at den er perfekt. Vi ved, at den nederste linje i det her tilfælde passer, fordi den flugter med x-aksen. Nu har vi ikke længere brug for vinklerne, så dem kan vi godt fjerne. Vi har heller ikke længere brug for linjestykkerne, så dem fjerner vi også. Vi har heller ikke brug for trekanten lige nu. Den gemmer vi til senere. Og vi skjuler punkterne i hjørnerne. Det er A og B i det her tilfælde. Og punkt C kan vi desværre ikke fjerne. Nu skal vi have lavet linjestykker imellem de punkter, vi har tilbage på nær punkt C i toppen. Og vi skal have vinkel på imellem disse linjestykker. Det kan være lidt tricky at finde ud af, hvordan man gør det, men når man først har fundet rækkefølgen, kan man bruge den hele vejen rundt. Vi skulle gerne se, at alle vinklerne er 120 grader. Vi skal også have en afstand på de forskellige sider af vores nye figur. Det gør vi oppe ved siden af vinkelværktøjet. Der er et værktøj, der hedder længde, og det sætter vi på samtlige sider. Sådan der. Og så for at vise, at det er en flade, vi arbejder med, vælger vi polygonværktøjet. Vi skal have lavet en ikke regulær polygon. Sådan der inde i vores figur, for at vise, at det er figuren inde mellem linjerne, vi arbejder med. Nu kan vi sætte vores trekant på igen og se, hvor fint vores figur ligger inden for trekanten. Hvis vi så flytter rundt på sliderne, kan vi se, at vinklerne forbliver nogenlunde det samme. Der kan måske være små variabler, men det er GeoGebras skyld. Men vi kan se, hvordan vores figur bliver ved med at ligge inden for trekanten, og linjerne bliver ved med at ligge på de akser, vi gerne vil have dem til at ligge på. Og nu kan vi simpelthen skabe vores helt egen figur med de sidelængder, vi vil. Således, nu kan I gå i gang med at klippe klistre ud fra målene. Slut.